Så der nu er nede på 35 fps igen, så det er godt. Det er sjovt, hver gang man dræber en, så skal han bare, alt tøj, det skal bare flås af ham. Så klamt der er lå det. sådan en død mand, og så lå det bare bukser og sko og Jeg er oppe i en eller anden stor... Jeg er inde i en eller anden stor by nu, der er. Okay, jeg tror måske, vi er inde i den samme så. Ja. Her ligger der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 døde kroppe. Er det ved en brandstation? Nej. Og der er en eller anden, der ryger. Jeg tror, jeg er over ved den der... Er det ved en tankstation? Nej. Alle har bare mistet bukserne. Alle ligger bare uden bukserne. Fuck, hvor godt. Og det blev bare ved. Der ligger bare sindssygt mange her. Og så er der sådan... sted derovre, hvor det bare ryger. Fuck, det er mærkeligt, det er det. Prøv at kigge derover, hvor det ryger. Er det en tankstation? Jeg er på vej derhen. Alle ligger bare døde, mand. Og de har bare mistet bukserne, de har det. Der er sådan en pedo on the loose, bare sådan... rundt og dræber alle. Tager deres bukser af, sidder bare og knalder. Jeg løber bare en, der er hende, det gør det. Det er sikkert ham. Hey, nu kan jeg se. Jeg tror, jeg er i... Ja, jeg er oppe i den der sluk... Ja. Den der by, der er til højre og over ved kysten for Elektro. Okay. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor fuck jeg er. Jeg kan ikke udtale, hvad fuck det er. Så her har vi... S-O-N-I-C-H-N-I-I. Er det så... okay. Der ligger bare en trillion døde kroppe her. Altså, fuck, hvor mærkeligt. Der ligger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, så hvad er der galt med den her server der? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 døde kroppe, siger du. What? Og hvad sagde du ikke på? Jeg var ikke bare, hvor du er henne. Jeg er inde i en eller anden stor by. Fuck, det ligger mange døde her. Man kan se det. Det klipper vi bare lige ud bagefter. Hvad for noget? Og det muk, man også af et eller andet. Nå ja. Ja, okay. Så nu starter vi på en igen der. Ja. Ja. Altså jeg har i hvert fald op den der... Jeg tror jeg ved hvor vi er henne. Eller hvor jeg er henne. Den der by hvor der var fucking meget loot. Ja. Den hvor vi var i. Der hvor vi gik hen. Den der kæmpe store der. Ja. Hvor vi var inde i den der store... hvad hedder det nu? For jeg kan se den der store parkeringshus med kranen lige ved siden af. Fuck, hvad hedder den? Var det over ved... Den er helt op nordpå. Var det den der... Kransto eller andet? Den er helt op ved Northeast Airfield, der er den. Ja, så tror jeg det er den der... K-R-A-S... Nej, det er Bassino, er det vist, ja. Er det Bassino, du ja. Ja. Oh god. Vi er faktisk ikke specielt langt væk fra hinanden. Lol. Overhovedet ikke. Der er en by... Der er 2 byer mellem os. Mm. Jeg tænker bare at gå over og loote airfieldet. Se om vi får noget godt derude. Altså det eneste jeg har nu, det er med. Det er med. Hello, I'm friendly. Er der en der? Ja. Jeg er overrasket, at jeg ikke har set nogen her i Bassino endnu. Så det er nok den 3. største by eller sådan noget lort. Han har en økse. Løb! Jeg fik et slag. Hvad sker der? Hello. Fuck hvor godt. Fuck hvor godt. Høste, er du venlig? Ja. Dysh. Slaskede om mig i hovedet med en økse. Hvad? Fuck, det var så godt, mand. Og sådan... Det var ham, der slog mig. Jeg sagde, der er friendly, så... Slasker han der var. Han er lige røven om det. Det var ikke så godt, AK. Giver han op? Det tror jeg. Lol. Men jeg har ikke noget at gøre, mand. Men jeg bløder og... Lav nogle racks. Ja, men jeg...
Så skal det kraftigt gå hurtigt, det her skal det. Gør det sådan der, den der, så gør vi sådan der. Tjekker lige, hvor fuck jeg er henne. Så jeg er heroppe. Nu er i Barricino. Hvilket er, hvilken by er det nu? Det må vel være den her. Så er der nu blodæbne. Okay, jeg er faktisk halv langt væk fra airfieldet. Jeg tror, det er bare hurtigt, hvis jeg går ned til dig. Ja, du er Barricino. Ja. Ja. Jeg tjekker lige de store lader her. Ja. Der er noget træ. Oh fuck, der er en, der er snipet efter mig der. Det er meget intenst at spille på sådan en server, hvor der er mange på. Hvor er han henne? Jeg kunne bare høre sådan skud fra sådan en fium lige ved siden af mig. Så så jeg den ramte jorden sådan en halv meter fremme eller sådan noget. Det er utroligt, de plukker bare, de gør det. Ja. Lige meget hvad. Og duk. Flyt. Jeg kan ikke se noget. Eller jeg kan ikke se ham. Åh, der er en lille kanin. En lille kanin. Fuck, det er nej, det tager det baseball, så lever jeg. Run! Ej, der ligger bare der ligger 4 døde personer. Så der er et eller andet galt med den her Jeg har server. omkring 40 døde personer. Der er et eller andet galt med den her server, der. Sådan en masse mors server. Hvad fuck er det her? Er det en hat torch? Nej, det er en hat. Ah. Jeg tror måske, der er en oppe på det her tag. Så jeg prøver lige at kravle op. Jeg så, hvor han var henne. Han sidder oppe på taget op på, hvad hedder det nu? Oppe på fucking... Brændende, hvad hedder det nu? Parkeringspladsen eller sådan noget, hvad fuck det nu er. Byggepladsen. Ej, jeg hader det der, når man går ned og stiger, når man skal gå ned og stiger. Der er han. Jeg har lyst til bare at gå op og nakke ham med min fucking baseballbat. Tror jeg ikke, du kan. Hvis jeg surpriser ham bagfra. Jeg giver ham noget surprise butt sex med min fucking baseballbat. Han kommer alligevel nok til at høre mig, inden jeg fucking kommer derop. Ja, jeg tænker jeg. Der ligger en mør. Vel. Det er bare sådan en fucking motor og se hvad det her med. Så hop dog, sådan der. I got a shovel. Ja, der ligger en død spiller her. Der ligger 3 døde spillere her. Det er sgu ikke andet. Sikkert ham der har dræbt dem. Fucking mor, der søger om. Han møder bare freshborn sammen her. Altså man er så dårlig, hvis man dræber freshborn, så man har så gode ting. Friendly. Han sidder bare og camper mig nu her. Han sidder og camper trappen. Og har du fundet ud af, hvordan man skifter den der knap, hvor man taler? Nej, det har jeg ikke.
Det er pisse irriterende, det hele tiden bliver... Det er retideret. Jeg overgiver mig. Ja, I am surrendering. La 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 la. Står og danser ved ham. Jeg vil lyst til at bare snige mig op på ham, så bare nakke ham. Han kommer sikkert til at plukke mig. Han sidder og sigter på mig. I am surrendering. Så bare jeg lige så stille væk fra hende. Nej, jeg vil have hans småsind. Han kommer ikke til at kunne nå at skifte våben, hvis jeg kommer tæt på ham nok. Han kommer ikke til at kunne nå at skifte våben, hvis jeg bare nå over til. Jeg tror, han faldt ned. Nej, hvis det bare så ned. Kom herover. Der var lige en eksplosion. Der vil jeg hen. I am friendly, don't shoot me. I am Russian. Please don't shoot me. Fuck, nu tager han sin økse frem. Please. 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 Please don't hurt me. Please. Police. Jeg fucking fik ham. Yeah, bitch, get owned. Bare nakkens lort. Tag en småsind. Hello? Hello, I'm friendly. Don't hurt me. Han ramte mig fucking en gang, det gjorde han ikke. Nu kan falde hans krop ned. Hej, krop. Fuck, hvor nice. Virker I can't hear you, read. Nej, han havde sådan det der PU-scope, sådan en ACOG-scope-agtig, som er i pristine. Fuck yeah, bitches. Fuck, han var elendig, det var han. Det var en form for at dræbe fresh spawns. Hvorfor glider hans krop væk hele tiden? Det er så irriterende. Hunting backpack, TTSK pants. Nej, for fuck i helvede. Jeg nakkede hans bukser, by the way. Jeg er pedoen. Hvad har vi ellers her? En økse i stedet for mit baseball bat. Dræb det! Hvorfor det? Fordi du kigger forkert på mig. Så dårligt er du. Jeg er ligeglad. Han skulle dø. Han er faktisk retarderet. Hans krop forsvandt, han skred. LOL, fuck man. Det var en fucking for at dræbe fresh spawns. Jeg sidder seriøst over på parkeringspladsen, eller fuck det nu er. Vi kalder det bare en parkeringsplads. Jeg fik en M9 bagnet. Kan du ikke bruge det som... Altså nogle gange virker den på en M4, og nogle gange gør den ikke. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har ikke fået min til at virke nu. Fuck, hvor sygt. Han kunne ikke ramme mig med det her. Han ramte mig en gang med øksen. Jeg dræbte ham. Fuck ja, nu fik jeg en økse og en dåseåbning. Lol. Han ramte mig seriøst en gang med øksen, det gjorde han ikke. Og jeg ramte ham bare sådan 3-4 gange med fucking TTSK panis. Jeg ramte sådan 4 gange med baseballbattet, så døde han. Okay, nu tror jeg fra nu af, der vil jeg være lidt mere vinde. Men altså, jeg er lige nødt til at dræbe ham. Han er gode ting, jo. Han fucking eksploderet efter mig, altså. Lol. Jeg var på vej derhen, og så kom der en eksplosion til en bil, som der var. Lol. Var det ved en tankstation? Nej, du var midt ude i ikke en skid, du var. Lol. Kan man få granater nu, eller hvad var det? Tror jeg. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan søge på det. Så er det Daisy. Nej, søg. Grenades. Kan man få granater nu, eller what the fuck? Wow, jeg tror man kan få granater nu.
Ja, det kan man. Ja, det kan. Fuck, hvor sejt. Hvorfor er deres fucking safari så ret til Jeg det? er henne i en tankstation, der ligger bare døde lig i dag. Lol. Døde lig. Det er fandme tit, man finder det. Lig i hinanden. Dødelig. Ej, virkelig? En dum man. Fuck, man. Det var en fucking for at dræbe freshborns. Nå, nu jeg kommer op ad mod Nichorje. Ja. Min mand, han er bare sulten og tørstig. Jeg har mad, men jeg har bare intet vand. Jeg har vand. Det er fucking dumt, man ikke starter med en vandflaske og sådan noget. Jeg har 4 sodavanner. Og en vandflaske med 20%. Wow. Jeg har 4 dåser mad, 5 dåser mad. Mhm. Oh. Hello. I'm going to touch you. Jeg løber bare væk fra ham, jeg gør ham ikke noget. Han må lige spawne, den eneste han havde en fucking motorcykelhjelm. Så har jeg heller ikke lige spawnet, så skal du dræbe eller... Jeg har en økse og en backpack. Lol. Og nogle solbriller, en grøn hat, en grøn t-shirt, nogle støvler og noget. Fuck, min karakter, han er mega swaggy. Hallo. Jeg gider ikke engang til at loot det her, det gør jeg ikke. Hallo. Sådan der. Nu når jeg bruger Google Chrome, så kommer alle de her loot ting op på mappen. Nå, Det gad Safari ikke gøre. Safari det er mega noller. Det er sikkert bare der, jeg bliver skudt lige om lidt, og så skriver han bare karma i chat. Lol. Vi har dræbt ham der. Det kunne være så fucking godt, det kunne det. Oh. Okay. Hvor fuck er jeg? Jeg var Jeg er heroppe. helt sort, og så er jeg kamufleret som med lidt grønt. Så det altså sådan, eller grønt tøj, så det er sådan meget godt, men så har jeg sådan en lilla backpack. Jeg har den der hunting backpack, som jeg også havde før. Hvor nice. Og så er en måge, som stikker et halvt meter over mit hoved. Ja, jeg har en økse, så når man løber med den, så stikker man bare sådan 3 kilometer op. Her ligger sgu en. Her ligger 2. Døde eller hvad? Ja. Men de har dog på selvfølgelig. Er det en spiller? Der er en spiller henne. Ja, der er en spiller der. Han har en økse. I'm friendly, I'm friendly, I'm friendly. Jeg tænker ikke Er det skide. dig? Er det dig? Men Sigt du på mig? ja, men Mosin. Er det der dig? Ja, det var jeg. AK. Lol! AK. Nice! Dag. Der er noget, der er noget, jeg skal... Giv mig lige en sodavand, Her. så kan vi få noget mad. Jeg har droppet 2 sardiner til. Okay. Giv mig lige en sodavand mere. Sådan der. Fuck, du er grim. Vil du have mine solbriller? Nej, de skinner for meget.
De er grimme. Og til min, jeg synes, det er en rigtig militærmand. Prøv lige at sætte solen. Prøv at se på mig. Hallo? Høj ups. Ja. We just chilling. La, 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 la. Jeg har lyst til at plafte lige. Jeg var så tæt på at plafte lige i hovedet, det var jeg. Jeg var over der en player der, så sigtede jeg bare på ham. Titti bird. Nej, så sigtede jeg bare på ham. Og så... ja, og så bare... jeg skal skyde ham. Jeg tænkte på at skyde ham. Men så tænkte jeg, nej, han har ikke så meget. Og så tænkte jeg... ja, så gjorde jeg det ikke. Så det var heldigt, fordi det var dig. Kom, vi går den her vej. Jeg overvejede bare at tage en økse, så bare rush lige mod dig. Nej, ikke dernede. Hvorfor ikke? Måske spawner ham, da jeg dræbte dernede, så vi skal lige være lidt på pas. Jeg skal lige have reloadet mit fucking våben. Hvor mange skud har du? Hey, var det en M91, du havde? Ja. Jeg har sgu da en bare med. Eller hvad? Nej, jeg har en Mosin. Jamen, kan du prøve at se, om du kan se bare med den på? Jeg prøver. Jeg kan bare ikke lige finde den, jeg droppede den lige. Fuck. Kom an på, hvad det er for en bejle. Hvis det er sådan en lang spids en, ja. så kan den godt. Og hvis det er sådan en lille og tyk en. Det er sådan en mega lang en. Så kan den vist godt. Nu skal vi bare lige finde. Så er det bare der, at blive skudt. Nå, lad os komme videre. Nej, jeg skal lige have den. Skal du pisse lige meget? Den spawner lige om 2 sekunder sikkert. Smed du den lige her, eller hvad? Ja, jeg smed den lige her på vejen. Mhm. Der. Har du? Ja, prøv at... Den er ruin, så jeg kan ikke have den på min fucking våben. Nå. Har du en kano? Nope. Okay, jeg har en, men den er ruin, så jeg ved ikke. Bare smid den væk, den virker ikke. Er sikker? Ja. Det gør den sgu da. Aha. Nå, jeg åbner bare lige de ting, jeg kan. Nå. Så her ligger der 2. Jeg har lootet dem der, Se, eller der han er der røg. Der kom sådan en eksplosion derinde. hvad? Lad os gå derhen. Hvorhenne? Lidt over til venstre, lige ud. Jeg er bare lige ud nu. Ja, der kom der røg. Ja. What the fuck? Enten så er der nogen, der holder kæmpe weedfest, eller også en granat. Fuck, hvor nice, at man kan få granater nu. Jeg var lyst til at snipe ham derovre til nakke resten af hans granater. Okay, skal vi sige, at vi er vældige, eller er vi bare sådan nogle perker, der bare... Eller undskyld. Eller er vi venlige, eller er vi nogen, der bare plukker alt? Vi skal se, hvor mange det er først. Når vi klipper det der ud, vi gør. Nej. Jo. Nej, altså vi er venlige til alle, medmindre de skyder på os. Ja. Sådan er det stort Det er jo set. sådan lidt for sent, hvis de har plukket os. Ja, men altså hvis de slår efter os, skyder efter os, eller rækker fuck til os, så plukker vi dem. Nå. Det var herovre fra granaten, den sprang. Det var lige her omkring. Nej, det var nede ved den der tankstation dernede. Hvor? Der var en tankstation lige ude. Det var sikkert dernede. Ja, måske. Så de springer åbenbart nu. Enten det, eller så kan man få granater. Jeg kan ikke se nogen i området i hvert fald. Ja, det er
Altså inden der vi mødes der, lige inden vi mødes, der kiggede jeg, og så kom der en. Mhm. Men det er sådan fresh. Så ham lød jeg være med at drikke. Ja. Altså jeg siger, hvis der er nogen, der sigter på mig, så... Der står en eller anden der, der står en eller anden der. Er han meget? Det kan jeg ikke se. Nej, dem der, de har siddet der i lang tid. Aha. Altså, han har været her virkelig lang tid. Ham der ligger her, han lå der, da jeg var her, og så ham der, han har hele tiden været her. Okay. Der ligger en døbzone og en, der er en eller anden side ned. Han bløder, det ved du godt, det gør. Ja. Laggy. Hvad? What? What? Hey. Jeg blev lige teleporteret tilbage til bajonetten. Jeg kan ikke røre min mus, jeg kan ikke røre mig. Nej, jeg er også fuldstændig fucked, jeg. What the fuck? Jeg kan heller ikke gøre noget. What? Min mand han drejer mig sådan lidt rundt. Jeg prøver bare at logge ud i serveren. Kan ikke engang trykke escape? Vi er nødt til at lægge spil på. Okay, ja, så det bliver nok den her recording session. Ja. Det passer nok Men også fint. næste gang, hvor vi spiller mere, kan jeg sige. Ja.